Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg står her med Pryms Vario Creative Tool. Et kraftigt værktøj, der kan hjælpe dig til at sætte trykknapper i, snøreringe, jersey-trykknapper og nitter og hvad vi ellers kan finde på. Og nogle gange skal vi stå og kæmpe med en hammer, andre gange har vi brugt en tang. Det her værktøj giver en meget kraftig friktion, så det gør det nemmere at sætte knapperne eller snøreringene i. Det nye er også, at denne her kan sætte store snøreringe i, 14 mm og 11 mm. De har tidligere kun kunne sættes i med hammer. Plus, der er nitter med forskellige halslængde og forskellige diameter. De kan også nu sættes i med Creative Vario Tool. Den er bygget op, ligesom man måske har set industriens måde at sætte både trykknapper og lave slåede knapper af det her kraftige værktøj, hvor stemplet kører her op og ned. Man har muligheden for at justere styrken, man trykker ned med. Her på skruen, der kan man spænde eller løsne det tryk, der skal til. Lidt afhængig af, hvor kraftigt ens stof er, og materialet, hvor hårdt det er, man skal igennem. Så er den udstyret med sådan en lille lineal her, så man har et mål og lægge ind, hvis man skal have et bestemt afstand, så har vi muligheden for at måle på den måde. Med Vario Creative Tool, der følger der de her værktøjer til at lave huller. Der er mange af knapperne, man skal bruge, der skal der laves huller, før man sætter dem i, og det følger med, når man køber toolen her. Der er 2,5 mm, 3 mm, 3,5 og 4 mm hulstørrelse. Så den virker altså også ligesom en hultang. Så det er det, der følger med. Plus der følger en vejledning med. Med lidt forskellige sprog, dog ikke dansk. Man kan tilkøbe en holder, som man kan sætte på her, så den kan blive spændt fast på bordet, så man får ekstra meget styrke. I stedet for, at den kan komme til at stå og vippe måske, så har man muligheden for at spænde den fast på bordet. Det er ekstra udstyr. Og så er det sådan, at når man køber tilbehøret til i de for eksempel store snøreringe, så ligger ringene pakket i en pakke, ingen værktøj i, og så køber man værktøjet løst. Og det samme gælder med nitterne. Man køber værktøjet løst, og så ligger nitterne pakket i en pakke. Alle de knapper, vi kender fra de tidligere systemer, som hvis man for eksempel har Vario-tangen, jamen de pakker, de stempler, der ligger her i, kan også monteres i Vario Creative Toolen. Så de er simpelthen til at sætte i, og fremover kommer logoet på fra Vario Creative Toolen, den kommer på her. Så alt det her, vi kender i forvejen, som vi enten har sat i med hammer eller med tang, det kan altså også bruges her i. Men lad os lige prøve at sætte snøreringene i. Der skal først laves et hul, så der er et stanseværktøj her. Propper værktøjet ned i og op her. Og så her har jeg lige sådan et lidt canvasagtigt stykke stof, som vi sætter en snørering i. Og så standser den et fint hul, så vi kan sætte snøringen i. Så skal vi lige have skiftet til værktøjet til at sætte snøringen i. Og de er meget nemme at montere her i. Og sådan her. Så trækker jeg hullet ud omkring snøringen. Sådan, og så igen
har jeg en god magt til at trykke. Og så har jeg fået sat snøringen fint i her. Og det samme gælder med for eksempel jersey. Trykknapperne, dem har vi jo sat i rigtig mange gange. Og her har jeg så taget værktøjet fra det, der følger med de gængse pakker, som vi har kendt igennem lang tid. Det passer her i Vario Creative Tool. Og så ned med delene. Og hvis du skal se lidt nærmere til, hvordan det er, de her ting skal ligge rigtigt, så har vi jo en super god video på vores YouTube-kanal, der går i dybden med alle de forskellige typer trykknapper. Men det er altså bare et fint, let tryk. Man føler en god magt over værktøjet her, og det er ikke de store armbevægelser, der skal til for at sætte knapperne på. Sådan her. Og her vil jeg selvfølgelig have mærket op, hvis det var noget præcist, jeg skulle lave, så vil jeg have nogle små markeringer, der viser, hvor jeg skal sætte knapperne i. Så igen et let tryk, og så er knappen monteret. Sådan der. Så et nyt værktøj, der giver mere styrke til at sætte i, og der giver os alle muligheder for at sætte alle typer snøringe, nitter og trykknapper i. Så Vario Creative Tool giver os masser af nye muligheder. God fornøjelse.